det der nu på havnen, hvor der ikke er på dansk med mig. Nej, det tror jeg, hvis man havde tid. Altså, der stod de bare, der var ikke en sjæl. Der var ikke en sjæl der. Jeg kan godt se de der billeder. Der var du nede, eller hvad? Nej, men de har jo altanen. Ja, jeg ved, at jeg er lukket for folk, der kommer ind på højden. Ja, flyttet der ikke. Ah!